Hos Sørensen og Lynggaard i Viborg har vi bredden i både maskiner, tilbehør og service. I butikken finder du alt fra værktøj til arbejdstøj og et stort udvalg i have-parkmaskiner. Og der er altid en medarbejder, du kan spørge til råds. Vi har over 30 års erfaring med store og små maskiner til landbrug, havepark og private, og alle medarbejderne får løbende efteruddannelse, så vi kan holde dine maskiner kørende med mindst mulig ventetid. Værkstedet er pulsen i Sørensen og Lynggaard. Her sørger vi for, at dine maskiner hurtigt er i arbejde efter service eller reparation. Vi har selvfølgelig reservedelene til de maskiner, du køber hos os med 40.000 varenumre fast på lager. Oplever du problemer med dine maskiner, så har vi servicebiler og en lastbil, der kommer rundt i hele regionen. Kig forbi Sørensen og Lynggaard for et stort udvalg, kvalitet og service. Vi ses.